Hvorfor udskifte hele køkkenet, når det er hurtigere og billigere med en køkkenfornyelse? Før man går i gang med en køkkenfornyelse, skal man overveje, om man er glad for det køkken, man har i dag. Man skal synes, at man har en god og velfungerende arbejdsplads, men som man gerne vil have optimeret. Selve funktionaliteten i køkkenet skal være i orden. Vask, kogeplade, ovn, opvaskemaskine, køleskab med mere skal være placeret, så du har en god og velfungerende arbejdsplads. I denne video vil vi vise et eksempel på en køkkenfornyelse og hvordan det foregår. Vi gennemgår arbejdet trin for trin, fra det gamle køkken tages ned til køkkenfornyelsen står færdig. Vi starter med at tage de dele, der skal udskiftes ud af det gamle køkken. Her tager vi lågerne, bordplader og skufferne af. Det er disse elementer, der skal fornyes i dette køkken. Vi sørger for at bortskaffe de gamle dele, der skal udskiftes, så du ikke skal tænke på det. Køkkenet er nu tømt for det, der skal fornyes. Fronter, skuffer, bordplader, vask, kogeplader og emhætte er fjernet. Så er vi klar til at montere de nye dele til køkkenet. Her monteres nye skuffeskitter med fuldt udtræk og soft close, så skuffen lukker stille og roligt i. Skuffen er tilpasset skabet, så skabsdybden bliver udnyttet fuldt ud. Ny bordplade monteres med underlimet vask, der gør rengøringen lettere, da der ikke er nogen kant på bordpladen til vasken. Bordpladerne sættes sammen og tilpasses nøjagtigt, da der her er 2 vinkler på. I mange køkkener har man det uundgåelige hjørneskab med hylder. Det bliver nemt et rodeskab, hvor man har svært ved at komme til indholdet. Det kan udnyttes bedre med en karrusel, der gør, at man lettere får adgang til indholdet i skabet, da man kan dreje hylderne i karrusellen rundt. Karrusellen er med fast bund, der gør, at indholdet står mere stabilt. Køkkenets sokkel trænger også til at blive fornyet. Her bliver soklen fornyet med børstet stållaminat. Den monteres uden på den bestående sokkel og afsluttes med en fejeliste mod gulv, der limes på for at undgå sømhuller. I stedet for den traditionelle låge under vasken kan man opsætte et bundmonteret udtræk med soft close og fuld udtræk. Bundudtrækket gør det lettere at komme til indholdet i vaskeskabet, da det bliver trukket ud med lågen. Skabet anvendes oftest til at komme af med affaldet, og det bundmonterede udtræk gør også dette meget nemmere. Skuffer og skinner afprøves for optimal funktion. Så nu er der klar til, at de nye skuffefronter kan monteres. Beslagene monteres på skuffefronterne, og skuffen monteres på beslaget. Skufferne med de nye frontplader monteres og justeres, så det passer præcist. Skufferne kan nemt og hurtigt løftes af, så frem du skulle have brug for det, og lige så let sættes på igen. Ny skabsfryser installeres med integreret frontplade, ligesom den nye emhætte sættes op. Her ser I det færdige resultat. Denne køkkenfornyelse er lavet på 2 til 3 dage i modsætning til et nyt køkken, der nemt tager 14 dage til en måned, før det står helt færdigt. En køkkenfornyelse er til med billigere end et helt nyt køkken. Det I har set her er et eksempel på en køkkenfornyelse. Enhver køkkenfornyelse udføres individuelt efter opgave, så dine ønsker og krav, kombineret med vores viden og erfaring, skaber den helt rigtige løsning hos dig. Er du interesseret i en køkkenfornyelse, så se meget mere på vores hjemmeside, eller ring til os for at høre nærmere.